Olette, hvad forventer du dig af det arbejde, I skal op og udføre i Norge? Ja, det er en faglig udfordring, det her med at dykke ned i vores fag og alle de her nuancer og de her detaljer, der er. Det er sådan noget, jeg glæder mig enormt meget til at udfordre mig selv. For det er med det der med ikke at sætte sig fast, men netop blive ved med at søge de små skridt til at blive bedre og blive en bedre.